Jamen, ja, der har både været op- og nedtur, vil jeg sige. Overordnet set er vi tilfredse. Men det er klart, de sidste par kampe, der har været nogle ting, vi ikke har været tilfredse med. Vi smider point hjem mod Frem Amager og ude Fredericia nu her også. Det er selvfølgelig træls. Så det har været meget blandet, men selvfølgelig er vi ikke helt tilfredse, det er klart. Vi vil gerne skrabe nogle flere point sammen, og det håber og tror jeg selvfølgelig også på, at vi får gjort herinde længe. Jeg synes, det bliver gradvist bedre og bedre. Altså, spillet sammen lidt inden centralt forsvar før den her sæson også, et par sæsoner siden. Men jeg synes, vi har haft meget fokus på det defensive de sidste par uger, og jeg synes, det er blevet bedre. Selvfølgelig vil vi stadig lukke nogle mål ind, men det er nogle meget, meget dumme mål. Det er nogle personlige fejl, og nu tror jeg, vi har haft 3-4 straffespark i de sidste par kampe også. Så det er selvfølgelig skidirriterende at lukke de dumme mål ind, for jeg synes egentlig ikke, der er nogen tidspunkt, hvor vi bliver skilt fuldstændig ad. Så vi skal have barberet de der personlige fejl væk, og blive ved med at arbejde på det defensive. Jeg er sikker på, at det nok skal blive bedre. Jo, men det er selvfølgelig godt. Det synes jeg. Vi kan sove i en ordentlig seng og forberede os godt på Vendsyssel dagen før. Det er lang tid siden, 6-7 timer i bus, og så ude og præstere. Vi er alle sammen rigtig tilfredse med at skatte op dagen før. Kom til at være sammen i lang tid. Det er rigtig fint. Og kan få finpudset nogle af de ting og få snakket omkring, hvad det er, vi skal gøre. Så det er rigtig fint, at vi tager det op dagen før, synes jeg. Ja, men husk om for at være et stærkt fysisk hold. Dem sammen med Hobro, synes jeg var rigtig stærke sidste år. Så det er klart, at vi skal ud og smadre igennem, og vi skal være mere aggressive, end vi har været. Og det er lidt som om, at når vi... De sidste par kampe har det været lidt sådan, at hvis vi er kommet bagud, og de sidste i anden halv eller halv time, der er det som om, vi bare har slippet tøjlerne og sagt, nu kan det også være lige meget, nu skal vi bare derudad. Og den følelse og gejst, vi har der, det er jo noget, der skal være hele kampen igennem. Og det er noget, vi gerne skal kunne se på søndag. Ja, det er et rigtig svært sted at spille det op, men vi går ud til lige meget, hvem vi møder. Om vi møder Vendsyssel eller hvem vi møder, så går vi selvfølgelig ud for at vinde, det er klart. Så vi går efter de 3 point, hvor vi ser, hvordan kampen forløber sig. Men udgangspunktet er selvfølgelig at hive en sejr med.